Goddag. Mit navn er Camilla Petersen, og jeg kommer fra Demokratisk Alliance. Jeg er talsmand for området skole og uddannelse. Hos Demokratisk Alliance har vi 3 fokuspunkter, og et af dem er, at vi ønsker at stoppe de mange fyringer af lærere. 90 lærere står til at miste deres arbejde, hvis de besparelsesforslag, der er sat til budgettet 2014, bliver til virkelighed. Jo færre lærere der er, des flere elever bliver vi nødt til at komme i en klasse, og det tror vi ikke på har nogen positiv indflydelse på elevernes indlæring. Vi tror på differentieret undervisning, hvilket vi ikke ser som en mulighed, hvis vi mangler lærere til formålet. Noget vi også går rigtig meget ind for, at der skal være plads til forskellighed i vores uddannelsessystem. Det skal være muligt at studere på forskellige tidspunkter i livet, eller hvis man på nedsat kraft, hvis man har et handicap. Vi ønsker ikke at presse de unge til at vælge specifikke uddannelser eller haste sig igennem dem. Det vi mener, at det også er vigtigt med respekt og forskellighed omkring den enkeltes uddannelsesvalg. Herudover så ønsker vi at droppe de mange aktiveringsprojekter og i stedet fokusere mere på de arbejdsløse, da vi mener, at de skal have lige så meget ret til relevant efteruddannelse og reelle jobtilbud, ligesom alle andre. Der er alt for mange eksempler på folk, der er blevet sendt ud i et utal af kommunale aktiveringsprojekter uden en forbedret mulighed for at få et job efterfølgende. Undersøgelser viser også, at jo mere normalt arbejde de aktiverede kommer ud i, jo større chance for at få job efterfølgende. Så vi vil altså have de aktiverede ud på en virksomhed eller en offentlig arbejdsplads, da de herved kommer ud i det mere almindelige arbejdsliv. Vi er bestemt ikke interesseret i tidsspild, og det ser vi altså de her aktiveringsprojekter som, og de pynter måske heller ikke lige frem på en CV. Danmark skal videre. Din stemme gør en forskel.